det er bedre. Ja, så kom med et eller andet. Så kom med et eller andet, så vi kan holde den her i stedet for. Ja. Ja. Knip ham. Fyr ham! Bold ham! Knip ham så, Jens! Yes! Hold i de ordene, så der! Knip nu, Jens! Bold ham! Lasse! Kaninen! Lasse! Du gør det værre for dig selv! Nej! Slap nu af og nyd det! Ja!